Goddag og velkommen til Controllers HD kanal. Den første video højst sandsynligt på kanalen. Det her det er mig og resten af klanens server. Jeg er ikke klanleaderen, det er Mikkel. Som, hvad laver du? Står og hopper på min plante. Svin, mand. Fuck, helt seriøst, fuck dig, man. Men ja, det her det bliver den første lille video i 2 sekunder. Jeg kan ikke multitask. Yep, på kanalen, og det bliver simpelthen bare sådan en lille hurtig introvideo, hvor vi fortæller os lidt om os selv og sådan noget. Så Mikkel, hvem er det nu du er? Jeg er Gud the Frog. Og hvorfor er det du hedder det? Må man så spørge om det hva'? Fordi jeg elsker frøer. Ja, faktisk ikke så jeg hader frøer. Men okay, jeg vender lige tilbage til min normale stemme. Ja, så jeg er også en frø, så han er en frø, som man højst sandsynligt kan se på min skin. Så hvis I ikke var klar over det, så det her Minecraft. Og det er en multiplayer server, fordi at man både kan se mig løbe rundt her. Halløjsa! Og Mikkel. Lad os lige gøre sådan her. Hej da, din lille lækre biste. Ja, men lad os lige komme tilbage til det seriøse. Det her, det er vores Minecraft server. Og vores YouTube-kanal. Den første video. Det har længe været en ting, vi har været i gang med at lave de her videoer til serveren. Eller sådan generelt bare til vores YouTube-kanal, fordi det er noget, vi alle sammen gerne vil, men det er bare aldrig rigtig blevet til noget, fordi vi har manglet en intro. Så hvis der er en, der sidder derude og ser det her, og der kan finde ud af at lave sådan nogle introer, så må I gerne kontakte kanalen ved at skrive en lille besked til kanalens indbakke. Goddag, Mikkel. Goddag. Så det er mig, Green Panda, der har den her Minecraft server. Og det er Gubbe the Frog deroppe, der har startet klanen. Han har inviteret alle vennerne i virkeligheden. Så nej, I kan ikke komme ind på serveren, hvis I ikke kender nogen af os, der er med i klanen personligt. Altså, det vil sige, bare fordi I kender mig eller Mikkel fra Skype, så kommer I ikke ind på serveren. Det er simpelthen bare noget, jeg har bestemt, da det er min server. Jeg gider ikke have folk til at gå grief for det hele. Jeg vil gerne lave en seriøs serie sammen. Vi også har noget sjov med i den, ikke også, Mikkel? God, nej, lad lige være med det. Check my crib, man. Nej, okay. Men ja, så det her det bliver en kort introvideo, som jeg siger for 5. gang. Og lad os lige hurtigt give en tur. Lad os starte hen med dig, Mikkel. Jeg har ikke noget endnu. Det må I lige undskylde. Ja, du har ikke en skid, som man kan se. Det her flade område, det er her Mikkel, lad lige være. Det er her Mikkel, han gerne vil have sit hus. Eller det er der, jeg har sagt til ham, han gerne vil bygge sit hus. Så det her, vi gør det fladt til, at han kan bygge sit hus. Der er ikke rigtig så meget nu, der er en workbench. Det er godt arbejde, Mikkel. Ja. Så her har vi drivhuset, Mikkel han har været nede og hoppe på min planter. Det kommer han til at betale for hen i morgen i skolen. Nå nej, der er ikke skole om lørdagen. Ja. Fuck det. Stalker. Heroppe, der kan vi lige hurtigt gå off. Den hedder Luftbroen. Det var lige et navn, jeg fandt på. Den fører fra spawner herhen til den her by. Og når vi kommer op, kan jeg lige hurtigt vise jer, hvor spawn er. Det er ikke særlig langt væk for den sags skyld. Det ligger lige derhen. Ja, der er ikke rigtig særlig langt. Der går jeg ned nu. Ja, det gør jeg også. Sådan der. Nej, det kan du godt stoppe det der. Du får ikke mig så let der, hva'? Nej! Nej! Så vores spawn, hvor var det hen? Det var lige der om bag den der bakke. For helvede, Mikkel. Hvad TP? Sådan der. Så kan du lære det, din lille fucker. Ja, derhen er spawn sådan. Jeg kan lige hurtigt flyve derhen. Sådan der. Okay. Lige der. Den der blok, tror jeg. Eller ja, den der, tror jeg. Bam! Det var ikke så godt. Sådan der. Goodie. Så den fører simpelthen bare skal bare føre frem for sporen og til byen. Når vi sætter monster på igen.
Så I dræber den. Her er en lille kaktusfarm, som jeg har lavet. Og broen er også lavet af mig. Det er alt på serveren faktisk. Udover en ting, jeg ikke gider at vise jer. Fordi den er ikke lavet af mig. Det her hus, det er også lavet af mig. Det er det første hus, der blev bygget på serveren. Det var bare bygget til overlevelse. Og nu må du godt få et game med. Lad være med at spærre, når jeg skal ned. Så ja, lad os lige gå herned. Hov. Det er byens mine. Planen med den her mine er at hister her ned af den her tunnel. Der skal vi have sådan nogle her rum. Og der kan folk så lave deres egen tunneler fra og få bygget deres egen miner sådan, så kan folk stå her. Ding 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 ding. Så videre der. Det her rum. Ja, der kan man folk bygge sin egen tunneler fra. Må man godt gå længere ned og bygge sin tunnel? Det må man gerne. Fordi vi laver flere af de her rum, ikke? Det var det jeg lige sagde. Sådan der. Så lad os lige smutte op igen. Det var så minen. I kort hurtigt. Der var drivhuset. Der er faktisk ikke så meget mere at vise os. Det er bare lige for at få lavet noget til kanalen, og så fordi at jeg vil gerne starte en Minecraft video, let's play, et eller andet Himstra Gims. Ja, simpelthen bare for underholdning, både for min skyld, for resten af klanens skyld, fordi at der ikke rigtig, ja, vi har faktisk nada videoer. Vi har ingen videoer på kanalen i øjeblikket, som vi rigtig gerne vil have det. Ja, så jeg tænker, nu tager jeg mig sgu sammen. Nu leger jeg den voksne. Goddammit. Sådan her. What the fuck? Okay. Det var underligt. Lad os lige skynde os derhen, inden Mikkel tager vores ting. Jeg kan så løb. Sådan her. Okay. Ja, så det her det er sådan indledningsafsnittet, hvis man kan kalde det. Og så vil jeg lave en masse seje videoer, som jeg faktisk vil lave stort set lige efter det her. Bare for mig og Mikkel, vi keder os lidt. Og så skal vi have noget til kanalen, ikke også, Mikkel? Ja. Ja. Så tusind tak fordi I kiggede med. Og jeg tror jeg lægger en annotation. Tak fordi I kiggede videoen igennem. Det har muligvis ikke været særlig interessant. Muligvis ikke været særlig spændende. Hvad sagde du, Mikkel? Ja. Så følg med til næste afsnit, der nok vil blive kaldt afsnit 1, og den vil nok blive kaldt afsnit 0. Jeg følger med der, så viser vi da lige sådan lidt bedre en tur og begynder på Let's Play'en. Tusind tak fordi I kiggede med. Hvor er du hen, Mikkel? Den er mine. Lad os lige smule ned til Mikkel for at sige ordentligt farvel. Ja, nu kommer jeg hoppende her, så synger vi lige en lille sang. Og 1, og 2, og 1, 2, 3. Bubi Bjørn hopper op og ned og hedder div. Helt fortryllet, når han tager sin tørst. Sådan en Bubi Bjørn. Og det var så det. Så løber vi lige det, de gætte. 1, og 2, og 1, 2, 3. Bubi Bjørn, helt fortryllet, når han tager sin tørst. Sådan en Bubi Bjørn. For sådan en... Hvor fanden er du henne? For sådan en Bubi Bjørn. Helvede er du henne? Jeg har fundet det. I siger det ikke til ham, men jeg har fundet det. Lad os lige komme op. Lad os lige komme. Sådan der. Ja. Tusind tak fordi I følger med, og følg os i næste afsnit. Det skal nok blive sjovt. For os i hvert fald. Forhåbentlig også for jer. Kan du sige farvel? Kan du sige... Ja, nu skal vi lige sige farvel til alle børnene, Mikkel. Jeg er generet. Er du generet? Det behøver du slet ikke at være. Jeg vil ikke med voldtage dig. Nå, men lille børnekroppe.